Jeg sidder her sammen med Claus Emmeke. Claus han er teoretisk biolog og videnskabsteoretiker, og så er han et af de store navne inden for det forskningsfelt, der hedder biosemiotik, som er det, vi også primært skal tale om her i dag. Han er desuden forfatter og bidragsyder til en lang række bøger om videnskab, blandt andet Det levende spil og antologien Kampen om mennesket fra 2018. I 1980'erne og 90'erne, der var han en af de centrale formidlere af det, der dengang blev døbt de nye videnskaber, som for eksempel kaosteori, komplekse dynamiske systemer og biosemiotik, altså områder, der udfordrede den klassiske videnskabs verdensbillede. Og han er i dag ansat som lektor her på Institut for Naturfagenes Didaktik ved Københavns Universitet. Og Claus, tak fordi du vil være med. Jamen, tak fordi jeg måtte. Du er velkommen. Ja. Og vi skal jo snakke om biosemiotik. Og jeg kunne selvfølgelig godt bare starte med at spørge dig sådan direkte, hvad biosemiotik det er for noget, men det synes jeg også var lidt fantasiløst. Og så tænkte jeg, at vi måske kunne tage en lidt mere indirekte vej ind i emnet. Ja, okay. Derfor så vil jeg godt forholde dig noget, du på et tidspunkt har skrevet i en af dine artikler, som også handler om biosemiotik. Nå, for pokker. Der skriver du, og jeg citerer dig. Ja. Videnskab er en fin idé, når vi vil afdække bestemte naturprocesser, vi ikke forstår. Men når vi har kortlagt en umådelig masse detaljer om hjernens biologiske mekanik og strukturen af cellernes molekyler, vil vi indse, at hvis vi vil forstå os selv, kan vi ikke nøjes med opdagelser beskrevet i et videnskabeligt, objektivt ydre sprog. Bevidstheden har, uden nødvendigvis at være mystisk eller ligge uden for naturen, bestemte kvaliteter, som har at gøre med den indre oplevelse fra en bestemt persons eller et subjekts eget synspunkt. Det er, at noget opleves kvalitativt, intentionelt og indefra. Og så sidder jeg jo og tænker, at mange mennesker vil nok mene, at lige så snart vi begynder at tale om vores oplevelsesverden, så er vi også gået uden for naturvidenskabens grænser. Altså det er et område, som videnskaben på nuværende tidspunkt i hvert fald slet ikke har redskaber til at kunne beskæftige sig med. Altså vi er på humaniorens banehalvdel. Så jeg kan jo starte med at spørge dig, om du er enig i det? At vi så er på humaniorens banehalvdel, ja, det er der en pointe i. Det som... Hvis man antager det rejser så spørgsmålet om, hvorvidt banehalvdelene kan kridtes så skarpt op, så du tager en skarp streg mellem humaniora og naturvidenskab, og det tror jeg ikke selv på. Og det har at gøre med naturbegrebet. Fordi jeg mener jo stadigvæk, at vi kan forstå os selv som naturvæsener, også når vi taler humaniora. Vi er godt nok natur på en ganske særlig måde, i og med, at vi som art jo har skabt samfund, med institutioner, vi har et sprog, vi kan udtrykke os i og netop bruge som redskab til at erkende. Men vi må også indrømme, som hvis vi nu tager den hat på, der hedder naturforskere eller naturvidenskabsmænd og kvinder, at det naturbegreb, som vi har arbejdet i den tradition, er for begrænset til netop at indfange de her mere kvalitative aspekter af vores eksistens, som jeg taler om i det citat der. Så det, der har været med til for mig selv i hvert fald, at søge efter en bredere forståelse af, hvad biologi er. Jeg er oprindeligt uddannet biolog. Jeg er meget fascineret stadigvæk af dyr og planter simpelthen, men også af mennesket selv som et kompliceret dyr. Og så snart vi ønsker at beskrive menneskets biologi, for nu at starte der, så synes jeg, at vi også må have det aspekt med, at vi alle sammen har et bestemt perspektiv, som har denne her subjektivitet indbygget. Og hvordan forstår vi det? Er vi så henvist til at sige, at så lukker den naturvidenskabelige biks, og så må vi lave psykologi? Det mener jeg er netop for en alt for skarp optegning af de der banehalvdele. Så jeg mener, at biologien skal sættes i et nyt lys, og det er der biosemiotikken kommer ind. Så hvis jeg skal nærme mig sådan en definition af biosemiotik, så er det, at man bruger semiotik. Det er jo, det kan vi tale lang tid om, men i korthed semiotik er læren om tegn og tegns aktioner eller handlinger, om du vil, og hvordan tegn skabes og fortolkes i forskellige steder. Den teori, den har stor relevans for biologi, fordi biologi kan opfattes som en lære om, hvordan levende væsener også er indrettet som tegnfortolkende størrelser. Så det er der, det her biosemiotik, det er et forsøg på at kombinere semiotik, som oprindeligt er noget, vi har hentet over fra humaniora,
kombinere det med biologi, som er ligesom den bedste videnskabelige biologi, vi i dag har ud fra de almindelige videnskabelige, altså naturvidenskabelige standarder. Men pointen er simpelthen, at der er noget i biologien, netop det subjektive, som biologien ikke selv rigtig formår at undersøge og udtrykke. Det skulle jeg til at sige, fordi i naturvidenskaben, der forsøger vi jo groft sagt og typisk at opstille nogle modeller, som kan beskrive de fænomener, vi kan observere. Ja. Og jeg tænker, at det er nok svært for mange at kunne forestille sig, hvordan noget så abstrakt som det subjektive og vores indre verden kan omsættes til noget kvantitativt, noget data. Altså er vi ikke sådan sat skakmat lige fra begyndelsen her? Ja, nej, det vil jeg ikke sige, vi er. Og det har nok også lidt med at gøre, at når man undersøger, altså når man kigger på, hvad laver biologer, så får man mange forskellige svar, alt efter hvad for et niveau af levende væsener, de her biologer kigger på. Fordi, tag os selv som menneske, vi er jo på en gang noget rent vegetativt, kan man sige, altså vores hudceller, de deler sig, og de har deres eget stofskifte, og hvis vi er interesseret i det, og kun det, så kan vi lige så godt bruge bakterieceller eller andre encellede organismer. Men vi er jo interesseret i meget mere end bare vores organiske stofskifte. Så vi er noget mere end blot denne her vegetative side. Vi har det, som alle dyr har, at vi har en kobling mellem vores sanser og vores behandling af de sanseindtryk, og så vores handlinger. Mm-hmm. Og det er den cirkel, som en gammel biosemiotiker, der hed Jakob von Uexküll, kaldte for den funktionelle cirkel. Han var på en måde en, som foregreb kybernetikken. Kybernetikken, denne her naturvidenskabelige lære om selvstyrende systemer. Jakob von Uexküll skrev i 1920 et teoretisk værk, hvor han beskrev denne her funktionelle cirkel. Og det, der gør ham til biosemiotiker, han kaldte sig ikke selv semiotiker, men det er, at han udvikler sin egen tegnteori for alle levende væsener. Og den tegnteori, den indbefatter, anerkendelsen af, eller et forsøg på at teoretisere det forhold, at selv meget simple levende væsener har en form for kvalitativ omverden, som han kaldte det, eller Umwelt. Han var tysk-estisk nationalitet, så han skrev denne her teoretiske biologi på tysk, den er blevet oversat til engelsk senere. Men altså, der beskriver han netop, hvordan selv simple organismer håndterer tegn i deres omverden. Altså tegn, som de bruger som input til at navigere efter. Og det er det, der gør ham så spændende ud fra det her biosemiotiske perspektiv i dag. At man simpelthen har tegn, der går ind i organismen, bliver processeret der, og de bruges af dyr til at handle aktivt i deres miljø. Mm-hmm. Og det var det, hans store interesse var. Men planter gør sådan set lidt af det samme. De bruger også tegn, men de har ikke denne her motoriske side. De har ikke muskler. Men de kan selvfølgelig vokse i bestemte retninger og så videre, bevæge sig på den måde. Så Så okay. Det er en længere historie. Det er en af forløberne for det biosemiotiske projekt, denne her gamle tysk-estiske baron, var han sådan set, Jakob von Uexküll. Mm-hmm. Så han er bestemt en person, det er meget værd at kigge på, hvis man vil gå den vej. Så kan jeg måske supplere lidt med et citat, som er skrevet af en af dine kollegaer, altså i biosemiotik, den nu afdøde professor Jesper Hoffmeier, i den bog, der hedder Naturen i hovedet. Der skriver han, og jeg citerer ham: efter århundreders substans og energitænkning inspireret af den døde naturs enkelhed, bør vi i stedet interessere os for naturen som informationsbærende system, eller rettere som et system af forskellige koder i bestandig informationsudveksling. Og vores nysgerrighed bør vende sig fra forklaringer, der beror på substans og funktionalitet, mod forklaringer, der beror på information og form. Ja. I stedet for kausalforklaringer bør vi søge efter mønstre bag informationsudveksling. Og det er så også det, du taler om her. Og så tænker jeg, altså, kan du sætte nogle ord på, du nævnte tegn lige før, at det er så den måde, man formaliserer en teori om, hvor man anskuer verden som et system af informationsudveksling? Ja, det kan man godt sige. Det er et forsøg på at lave en teori om det. Om det skal være ligesom en formaliseret teori, som vi kender det fra fysikken, eller den teori skal have en lidt anden karat eller form. Det er så et andet spørgsmål, men det er præcis som du siger, og biosemiotikken skylder i høj grad. Jeg er glad for, at du nævner Jesper Hoffmeier. Han var jo min gamle lærermester, og på det tidspunkt, han begyndte at udvikle semiotikken
der var det under inspiration fra blandt andet Jakob von Uexküll, men også tænkere, som har beskæftiget sig med information. Det er et helt centralt begreb også i levende systemer, som for eksempel Gregory Bateson, en amerikansk antropolog og tværvidenskabsmand, som skrev mange essays, der handlede om det her med, at ja, det levende, det er på en gang noget fysisk, men det har også information som en helt afgørende karakteristika. Altså, du kan ikke forstå et levende system uden at tage hensyn til det her informationsaspekt, som ikke lader sig reducere til noget rent fysisk-kemisk, kan man sige. Det er ikke nok simpelthen at beskrive en organisme i rent fysisk-kemiske termer. Du er nødt til at forstå den også som et kompliceret informationssystem. Og det er der semiotikken kommer ind, fordi tegn og information ud fra et semiotisk perspektiv er næsten det samme. Eller du kan sige det på den måde, at semiotikken tilbyder en lidt dybere forståelse af, hvad information er. Og information her, fordi hvis du spørger, lad os sige, fysikere og sådan noget, hvad information er, så vil de give dig nok et lidt andet svar, men information her skal fortolkes som noget, der indeholder et budskab, noget, der har mening eller betydning for nogen eller noget. Præcis. Okay. Ja. Okay. Præcis. Det her meningsaspekt er helt afgørende at have med, og det er det meningsaspekt, som semiotikken omhandler. Mm-hmm. Semiotikken kan også opfattes som en teori om, hvad mening er, og hvordan mening skabes. Og pointen så i biosemiotik, det er, at mening skabes på flere niveauer, når vi kigger på det levende. Fordi nogle aspekter af det levende er ret simple, andre aspekter af det levende er meget sammensat og kompliceret, og dermed også meningsfuld på en dybere måde, kan man sige. Mm-hmm. Så det er i høj grad meningsaspektet, som semiotikken ligesom centrerer sig omkring. Okay. Og Jesper Hoffmeyer, kan man sige, opdagede semiotikken som en teori i slutningen af 1980'erne. På det tidspunkt var jeg selv begyndt på et Ph.D.-projekt med ham som vejleder. Mm-hmm. Og det var et projekt, der forsøgte at forstå, hvad biologisk information er. Så det lå sådan set tæt op af den problematik, der handler om at forstå information i levende systemer. Og når du siger biologisk information, så noget af det mange biologer tænker på i dag som noget helt alment ved alle levende væsener, det er den sekvensinformation, som er i DNA-molekylerne, i cellernes kerner, hvis det nu er eukaryote. Hvis det er bakterieceller, så har de et stort ringformet kromosom, som også består af DNA. Og det er en slags genetisk hukommelse, som på grund af DNA's måde at være bygget op på kemisk, kan fungere som en slags stabil hukommelse, som gør, at cellen kan huske funktionelle proteiner. Okay. Så det er sådan en længere forklaring af biologisk information på det helt basale plan, som handler om cellernes måde at være levende på. Okay, så hvis jeg backtracker bare en lille smule, så du har nævnt tegn nogle gange nu. Hvad vil det sige sådan mere rigoristisk? Ja, altså, lad os få en god, rigoristisk, præcis definition af et tegn. Mm-hmm. Og det er der, hvor når vi griber som biosemiotikere griber til semiotikken, så er det en bestemt variant af semiotikken, nemlig den amerikanske semiotik, der er grundlagt af Charles Sanders Peirce. Mm-hmm. Peirce var selv en tværvidenskabsmand, som havde mange interesser, blandt andet i logik. Han bidrog til at udvikle logik. Han var også matematisk interesseret. Han arbejdede for den amerikanske kysttjeneste med opmåling af kort. Peirce udviklede ligesom en bestemt projektion, altså en geografisk projektion af hvordan man oversætter, så at sige, den tredimensionelle jordklode til 2 dimensioner. Mm-hmm. Men det er sideting her i forhold til det centrale hos Peirce, nemlig hans semiotik. Og Peirce grundlægger semiotikken som en generel logisk lære om tegn. Mm-hmm. Og ifølge Peirce, han kæmpede selv med at definere tegn, og han nåede frem til en definition af tegn, som er en trekomponent definition, kan vi sige. Mm-hmm. Og den er i og for sig også selvhenvisende, fordi han siger Peirce noget i stil med følgende: et tegn er noget første, nemlig tegnet selv, som henviser
til noget andet, nemlig objektet, som igen har en betydning eller en mening for noget tredje, som Peirce kalder interpretanten. Mm-hmm. Det vil sige, at du har 3 størrelser, og den første størrelse, som er tegnet selv, det kan vi kalde, det er bare tegnets fysiske bærer. Altså tænk for eksempel på et bogstav. Vi kan fokusere på et enkelt bogstav i et stykke papir, Ja. og så sige, at det her, det er i virkeligheden jo bare noget sort sværte på et stykke papir. Ikke? Mm-hmm. Og så er det alligevel ikke bare det. Det er et tegn, nemlig bogstavet F. Så det vil sige, selve den fysiske bærer, selve den der sorte sværte, den henviser til noget andet, nemlig et objekt. Og her er objektet en relativt abstrakt ting, eller det er noget i sproget, nemlig bogstavet F. Mm-hmm. Og det har så en betydning for noget tredje. Fordi når jeg kigger på det der F, så kan jeg se, at det er første ord i ordet friendship. Nu er det tilfældigvis en artikel om det. Men det betyder bare her, at der er en tredje ting, der er en tredje instans, som er med til at give mening til det tegn. Og det er en del af selve den basale tegnrelation, som har 3 led. Og ved at sige det på den måde, som Peirce siger det på, der gør han det til en pointe, at man kan ikke reducere tegnrelationen til noget simplere, uden at der går noget betydning tabt. Fordi du kunne godt spørge, kunne vi ikke konstruere denne her tredelte tegnrelation baseret på måske 2 relationer? Vi kunne først tage en relation mellem tegnet og objektet, og så kunne vi tage en relation mellem objektet og selve interpretanten, eller den, der fortolker tegnet. Mm-hmm. Men den måde at se det på vil ligesom være, man kan sige, en degenereret udgave af den egentlige tegnrelation, som er den grundlæggende. Så den grundlæggende tegnrelation ifølge Peirce, det er en treledet størrelse, som er irreducibelt treledet. Okay, så i den sådan, altså hvis man tager udgangspunkt i det, Hoffmeier her siger med kausalforklaringer, der har vi så en toledet struktur, ja. Vi har en årsag og en effekt. Præcis. Men nu har vi så et slags mellemled, om man vil. Ja, altså, der er noget, der medierer. Der er noget, der medierer indimellem. Ja, okay. Ja, det er der. Okay. Fordi det er ikke sådan, at vi har ophævet kausaliteten eller årsag-virkning, men at der er ligesom en struktur, der så at sige sætter nogle begrænsninger, og nogle gange også giver nogle muligheder for, hvordan den kausalitet kan virke hensigtsmæssigt, for eksempel, i forbindelse med en organisme. Og det er der, hvor lige før, der nævnte jeg som et eksempel, et meget basalt eksempel, DNA-molekylerne. Mm-hmm. Og vi kan illustrere det på den måde og sige, jeg kaldte det før en genetisk hukommelse. Mm-hmm. Hvad er det, der gør, at DNA ikke bare er et kemisk molekyl? Jamen det er det forhold, at DNA, ja, hvad funktion har det i organismen? Det indeholder gener. Ja. Og hvad er et gen? Det ved vi helt klart biokemisk, at det er fra det sted, hvor aflæsningen af det her DNA starter, til aflæsningen slutter. Der sker en molekylær aflæsningsproces, hvor DNA ligesom åbnes. Der sker en form for oversættelse til en opbygning af noget messenger-RNA, som er et andet langt molekyle. Men pointen er, at det indeholder den samme sekvens af baser som i DNA. Mm-hmm. Og endelig er der en tredje instans, som så at sige tolker det her messenger-RNA som en kode, der skal bruges til at opbygge proteinmolekyler, som igen skal have en helt særlig rækkefølge af aminosyrer. Og det, du beskriver lige nu, det skal bare sige, det er proteinsyntesen. Det er netop proteinsyntesen. Ja, okay. Ja. Og proteinsyntesen er jo også en helt basal biokemisk proces, men pointen her er, at den hviler på information, netop sekvensinformation. Fordi hvis den ikke var skruet sammen, som den er skruet sammen, så vil denne her hukommelse, denne her genetiske hukommelse af, at der skal være en bestemt rækkefølge af aminosyrer i et protein, før det der protein virker. Mm-hmm. Der sker jo det, at det er en lang kæde af aminosyrer, som så folder sig sammen, delvist på grund af nogle andre proteiner, delvist af termodynamiske årsager simpelthen. Der sker en form for energiminimering. Så termodynamisk set er det favorabelt, at det her lange kæde af aminosyrer folder sig sammen til et funktionelt, tredimensionelt struktur.
for eksempel et enzym, der kan gøre ting i cellen. Og der er pointen så igen, at tegn og funktion hænger sammen på følgende måde, at når du har fået lavet et protein, som virker som et enzym, så indgår enzymet som katalysator i en bestemt proces. Det betyder biokemisk set, at det enzym det har en særlig specificitet. Og begrebet specificitet, det er velkendt i traditionel biokemi, også før man fik kendskab til proteinsyntesens genetiske elementer. Altså, man vidste, at forskellige proteiner netop adskiller sig fra hinanden ved deres katalytiske specificitet. Det begreb om specificitet, det er jo et rent biokemisk begreb. Men det forstår man så først, hvordan det kan sikres, så at sige, i en celle, at der er så mange helt specifikt virkende proteinmolekyler. Det forstår man først, når man ser det på baggrund af den genetiske information. Det er ikke sådan, at du kan bare tage alle komponenterne i en celle, for eksempel alle aminosyrene, og så ryste dem sammen, og så håbe på, at der dannes et funktionelt protein. Okay. Der er simpelthen en proces, der skal til, som kræver hukommelse af en bestemt rækkefølge af aminosyrer. Og den hukommelse, det er den, der lagres i DNA. Så bare for at break, fordi jeg vil nødig skulle til at fortage mig en alt for teknisk diskussion om det bliver meget teknisk, men biokemi. Men det var for at sige, at altså, hvis vi tager sådan noget som det man vil kalde den genetiske kode, så har vi jo i årtier haft en meget fin, nærmest sådan skematisk beskrivelse af den, altså hvordan rækkefølgen af baser i DNA-strukturen koder de aminosyrer, som der kan laves proteiner ud af. Altså, så kunne man vel argumentere for, at genernes rolle her er fuldstændig kortlagt. Vi har en fin beskrivelse af liv. Ja. Så bare for at sætte det på spidsen, hvad er det, du siger, hvad du føler, der mangler, eller hvad du savner i den beskrivelse? Det, jeg savner, er en indrømmelse af, at man henviser til noget, der har karakter af information, og tager det alvorligt. Og der har der været en tendens i meget biologi og genetik og biokemi til, at man siger bare, men det der med en genetisk hukommelse, det begreb, det er bare sådan en metafor, vi bruger for at forstå, hvad det er. Mm-hmm. Så det er ligesom om, på den ene side, så indgår der en klar forståelse af, at der er noget hukommelsesmæssigt, altså noget, der har karakter af information, der lagres. Det forstås helt klart. Men på den anden side, så siger man, at det er bare en metafor, det er ikke et teoretisk begreb. Men hvorfor egentlig ikke? Så det, som er interessant med begrebet den genetiske kode, det er, at man jo opdagede, at det rent faktisk var en kode. Altså, at det var en form for oversættelse af molekylær art, som skete fra DNA til protein. Mm-hmm. Og som Crick sagde, en af dem, der var med til at kortlægge det, alle har nok hørt om Watson og Crick, fordi de også kortlagde selve den kemiske struktur af DNA. Men, som er den her dobbelthelix. Som er dobbelthelixen, og som blev offentliggjort i 1953, så vidt jeg husker. Mm. Og få år efter begynder de jo så at prøve at se, hvad er den genetiske kode? Hvordan mere præcist indeholder det her komplicerede molekyle information, som kan oversættes til proteiner? Og der siger Crick så på et symposium i 1957, tror jeg, noget i stil med, at denne her kode har nok sådan en natur, at når vi går fra DNA via RNA-molekylet til protein, så når informationen først er kommet ind i proteinet, så går den ikke tilbage igen. Mm-hmm. Så det er ligesom en envejs oversættelse af information. Og det er i store træk også bekræftet sidenhen. Det var det, der kom til at hedde det centrale dogme i molekylærbiologien, at man kan se de her 3 niveauer, som altså selvfølgelig så virker det sammen inde i cellen meget tæt, og det er nogle komplicerede processer, men man kan abstrahere de 3 niveauer og så sige, at informationen den går den vej. Og igen, så kan man sige, okay, det betyder altså, at molekylærbiologien har et godt begreb om sekvensinformation. Right. Og det betyder, igen, det sjove er, at for teoretiske biologer, der har det vidtrækkende implikationer. Mm-hmm. For biokemikere, deres teoretiske nysgerrighed er mere begrænset til at forstå finmekanikken i de her ting. Mm-hmm. Mens teoretiske biologer er også nysgerrige efter at forstå, hvordan sådan noget overhovedet kan opstå som proteinsyntese. Mm-hmm. Og når vi stiller det spørgsmål, så er det det samme som at spørge, hvordan kan så noget som levende organismer
overhovedet opstå af en blot fysisk-kemisk materie? Ja, det skulle jeg sige. Det er jo i sig selv et stort spørgsmål. Og der er folk, der laver ligesom både teoretiske modeller, men også rent kemiske modeller af generering af sådan nogle selvorganiserende kemiske systemer. Så bare for at gå tilbage, så hvis vi tager proteinsyntesen igen, så skal det forstås sådan, at cellen her går ind og nærmest fortolker på den digitale kode, der ligger i genet. Præcis. Det vil sige, der sker en eller anden kommunikation en for fortolkningsproces. Okay. Ja. Okay. Og den kender man jo rigtig mange detaljer af i dag. Ja. Men det, som biosemiotikken så gør, det er, at man tager det her begreb med en fortolkningsproces og begrebet genetisk kode og begrebet lagret information eller hukommelse i molekylær forstand, de begreber der, som vi kalder informationsmæssige begreber, ikke? Eller informationelle begreber, dem tager man alvorligt som teoretiske begreber. Og så bruger man så Peirces tegnteori til at argumentere for, at det her det er en tidlig form for lagring og generering og fortolkning af tegn, som sker inde i cellerne. Og det vil sige, der har du noget, vi kalder det endosemiotik, altså det er fordi, det sker inde i cellen, som er med til at opretholde cellen som fysisk-kemisk system, som både beror på noget termodynamik, nogle selvorganiseringsprincipper for de her molekyler, men altså også beror på den der informationskarakter, det system har. Og den informationskarakter, når man siger det, så er det det samme som at sige, det har karakter af tegn, der huskes og lagres og processeres. Og så må man jo selvfølgelig spørge sig selv, hvad er tegn? Og det er der eksempelvis Charles Sanders Peirce kommer ind i billedet med sin definition af tegn, som har den fordel, at det er en meget bred og også meget generel definition, som så kan bruges i praksis på forskellige systemer. Fordi der er mange typer tegn i naturen. Og det menneskelige sprog er blot et eksempel på et meget kompliceret tegnsystem. Men det er jo fuldt lige så gyldigt og eksisterende, men det er bare et system, som i evolutionær tid kom lang tid efter de første tegnsystemer, naturen havde udviklet, nemlig de systemer i levende celler, der skal hjælpe cellerne til at huske de funktionelle molekyler, eksempelvis funktionelle proteiner, som kan være forskellige enzymer, kan være proteiner i cellemembranen, mange forskellige proteiner, men at huske dem, det vil sige, at næste generation af celler kan lave de samme proteiner, for de har fungeret. Så det vil sige, det er, altså, hvis jeg forstår det, du siger rigtigt, så er det samspillet mellem cellen for eksempel og dens omgivelser, altså andre signalmolekyler, hormoner og væv og så videre. Det der er det essentielle, når man snakker for eksempel om livsprocesser. Det er ikke generne i sig selv, fordi der skal være nogen, som skal kunne fortolke på de gener, når man vil. Okay. Og der har været en periode i molekylærbiologiens udvikling, hvor man næsten gjorde genet til sådan en slags selvfortolkende instans, eller en selvstyrende central instans i cellen. Og der har man nok brugt nogle metaforer der, som var lidt uheldige, fordi man begyndte at kalde DNA for ligesom livets bog, og i den dur. Og en bog kan ikke læse sig selv, om man vil. Præcis kan ikke læse sig selv. Så du er nødt til at have noget uden for den bog, der læser den og giver mening til den, så at sige, eller tolker dens tegn. Altså det er jo selvfølgelig i en vis forstand rigtigt, at betydningen ligger der i bogen allerede, fordi der er en forfatter, der har skrevet den. Men når vi taler om levende celler, så arbejder vi jo ikke med sådan en intelligent designer. Nej. Medmindre vi tror på den teori, men det gør vi ikke i biologien. Men vi arbejder med en teori om, at det her det er noget, der er udviklet over nogle lange evolutionsprocesser, som også har en delvis selektiv karakter, men i høj grad også en semiotisk karakter. Og det er det aspekt, altså at det handler om at forstå, hvordan tegn, her molekylære signaler, i en vis forstand tolkes af omgivelserne. Og omgivelserne, det er sådan et komplekst biokemisk indre miljø i cellen. Et sted i dit forfatterskab, Claus, der kommer du også med et meget konkret eksempel på, hvordan de fysiske beskrivelser oftest er meget informationsfattige, selv når vi skal beskrive sådan helt almindelige hverdagsfænomener. Du tager udgangspunkt her i en solsort, og du skriver, og jeg citerer dig, solsortens fløjten er fysisk set blot en sekvens af trykbølger gennem luften, men selve den fysiske beskrivelse fortæller intet om den overlevelsesfunktion, territoriemarkeringen har for en solsortefamilie.
tegnene, det er så solsortens fløjten her, må have en biologisk funktion. De står for de pågældende organismer for noget, og denne funktionalitet vælger biosemiotikken at tolke som en biologisk betydning. Jeg skulle sige, at mange naturvidenskabsfolk vil jeg jo antage her, har nok sådan lidt en reduktionistisk verdensopfattelse. Altså al biologi er i sidste ende kemi, og det kan reduceres til fysik og så videre. Ja. Men summa summarum, at det du har sagt indtil videre, det er, at det siger biosemiotikken, det er ikke rigtigt. Liv kan ikke forstås fysisk alene. Ja, okay. Præcis. Det er rigtigt forstået, at liv er simpelthen et fænomen, der er mere komplekst end mange af de fænomener, som fysikere jo har bidraget til at sætte os i stand til at forstå på en meget præcis måde. Men liv har det her med kompleksitet, som jo betyder, at hvis noget er komplekst, så er en af måderne at ligesom definere, hvad vil det sige, noget er komplekst på, det er at sige, det kan ikke kun forstås på et niveau, eller det kan ikke kun forstås gennem en teori, der skal ligesom flere ting til at forstå det. Mm-hmm. Og det vi har talt om med solsortens fløjten, altså vi kan jo typisk som mennesker genkende forskellige fuglearter på deres stemme, hvis vi bare sådan har sat os lidt ind i det. Og vi kan jo bare umiddelbart glædes over ved at høre fuglelyde. Men for os betyder det jo selvfølgelig noget andet, end det gør for solsorten selv. Fordi for solsorten selv er det simpelthen tvingende nødvendigt, at den kan afgrænse sit territorium ved hjælp af denne her fløjten og tiltrække sin mage og så videre. Men det betyder jo også, at for at forstå sådan noget som en lyd, der er det ikke nok med bare at analysere den fysisk som lydbølger. Right. Fordi der er noget ligesom uden for det der system af lyd, der overføres fra en organisme til en anden, der hører den lyd, som giver det hele betydningen. Og som så kan være vidt forskelligt, fordi for solsort, der er det jo så meget aggressivt. Den siger egentlig, du skal ikke komme herind. Og for os mennesker, der tænker vi på forår og alt muligt andet. Ja, det er klart. Ja. Okay. Vi lægger ligesom et ekstra lag af betydning ned over det. Ja. Det gør vi. Men det er jo også typisk for vores art, at vi elsker spil med forskellige betydninger. Mm-hmm. Men jeg skal bare forstå, altså, er det sådan helt nærmest aksiomatisk i biosemiotikken, forstået på den måde, at I siger, at nærmest per definition kan liv ikke fanges af fysik. Det er ikke bare fordi, at de fysikteorier, vi har, ikke er avanceret eller veludviklet nok endnu? Eller? Ja, altså det er jo en måde at forstå et stykke natur på, det her med, at det er irreducibelt til ren fysik, som bryder lidt med en gammel forestilling, man havde i gammeldags naturvidenskab om, at hvis bare naturvidenskaben arbejder længe nok, så ender vi med en teori, som er en stor fysisk teori om alting. Yep, ja. Det er et ideal, men det er kun et ideal inden for fysik. Ja. og fysikere har sådan set haft glæde af det ideal i meget af den altså hvis man kigger historisk på fysikkens udvikling, har det jo haft en stor betydning, det her foreningsideal. Vi må kunne samle fænomenerne og teorierne om de fænomener i en sammenhængende teori. Og man arbejder jo stadigvæk på at få forenet teorierne om tyngdekraften med de teorier, man har, de bedste standardmodellen om de basale mikroskopiske kernekræfter. Mm-hmm. Så det er stadigvæk et projekt, der har betydning inden for fysik. Men der må man så bare sige, at der er nogle ret stærke teoretiske argumenter for, at man ikke ville kunne lave en forenet teori om liv og de her fysiske aspekter af liv. Altså, der er man simpelthen nødt til at operere med teorier, der tager hensyn til informationsaspektet, eller om du vil, tegnaspektet ved levende væsener. Mm-hmm. Og jeg tror lidt det samme kan siges om de ting, som det ved jeg ikke, om vi også kommer ind på, men altså, vi var før inde på det her med, at vi er subjektive væsener. Mm-hmm. Og at forstå den subjektivitet, det kræver nok også ekstra teorier end blot biologiske teorier. Mm-hmm. Og der tror jeg, at vi skal være åbne for, at hvis vi virkelig ønsker at forstå komplekse fænomener, så er tit den eneste måde at gøre det på, det er simpelthen ved at have komplekse tilgange til de fænomener. Og det betyder, at vi skal have en redskabskasse med flere teorier, der indfanger forskellige aspekter af de
fænomener. Jeg slår lige en sløjfe her, Ja. fordi i starten her, der talte du en lille smule om hukommelse, og hvilken rolle det spillede, når for eksempel vi talte om gener og så videre. Ja. Det er jo en gammel diskussion inden for biologien, hvorvidt der er en retningsbestemthed i evolutionen. Ja. Tager biosemiotikken så også et standpunkt i den diskussion, tænker jeg her? Ja, det har biosemiotikken forsøgt at gøre. Okay. Og der kan man sige, det er et forsøg på at balancere mellem to uheldige yderpunkter. Mm-hmm. Det ene yderpunkt, det er et standpunkt, du finder hos nogle molekylærbiologer, historisk set hos for eksempel Jacques Monod, som tit bliver fremlagt sådan her. Nu ved jeg godt, det er lidt en forkortelse af hans synspunkt, men er, at det levende er produceret ved hjælp af tilfældigheder. Mm-hmm. Så det er tilfældigt, at vi ser ud, som vi gør. Det er tilfældigt, at celler virker på den måde, de gør. Så selve fænomenet tilfældighed, altså ligesom når vi rafler nogle terninger, og så slår vi og ser, om vi kan få 3 seksere. Det kan vi nogle gange, men vi skal være heldige. Mm-hmm. Det er tilfældighed. Så det er også tilfældigt, at livet ser ud, som det gør. Men det er det ene yderpunkt, at påstå, at det hele er tilfældigt. Mm-hmm. Det andet yderpunkt, som er lige så uheldigt, det er at påstå, at det hele er lovbestemt eller retningsbestemt, og at retningen ligger der allerede, før det hele folder sig ud. Mm-hmm. Og det er nogle teorier, som man også så... mennesket er det endegyldige slutprodukt. Præcis, ja. Og evolutionen har så at sige bare ventet på, at det skulle tage nogle millioner år at nå dertil, at der var udviklet hvirveldyr først, og senere pattedyr, og senere hen primater, altså de store aber, og så endelig så kom mennesket som ligesom toppen af kransekagen, og det der lå nærmest forudgivet i den der retning mod højere og højere kompleksitet. Ja. Den forestilling, at der ligger ligesom indbygget i evolutionen på forhånd en tendens til at skabe mere komplekse systemer. Mm-hmm. Den kan enten den kan altså formuleres som en meget ligesom abstrakt teori om kompleksitetsskabelse. Mm-hmm. Og den teori, den kan man forsøge at teste. Det har jeg ikke noget imod. Men det, der er det uheldige yderpunkt, det er, hvis man får en teori, at evolutionen ligesom har ligget der fra begyndelsen. Altså den er ligesom præformationistisk forudbestemt til at skulle producere mennesket til sidst efter mange millioner år. Mm-hmm. Det tror vi ikke som biologer på, og heller ikke som biosemiotikere. Og der kan man sige, at biosemiotik i forhold til biologi er ikke et ligesom revolutionistisk projekt, der vil omstrukturere alt, hvad biologer indtil nu har fundet ud af. Nej. I den forstand er det mere sådan et reformistisk projekt, der handler om at operere noget betydningsteori ind i biologien, som biologien hidtil har manglet, og som biologien i hvert fald ikke kan hente fra fysik og kemi, for det er ikke videnskaber om betydning, men som biologien måske kan hente fra netop semiotik, som er startet ud som en videnskab om betydning, primært i menneskelig kultur, men at Peirce blev formuleret som en generel teori om betydningsskabelse og altså fortolkning og tegnhandling, sign action, eller semiosis, som Peirce kalder det. Altså den proces, det er, at tegn oversættes til andre tegn. Okay. Ja. Og den betydningsteori, det er jo biosemiotikkens postulat, at sådan en eller anden teori om betydning har biologien brug for. Og her tilbyder biosemiotikken så ligesom at formulere den under inspiration af en generel semiotik, men altså brugt konkret anvendt på biologi, som i forvejen eksisterer som videnskab, blot som en ufuldstændig videnskab. Hvorfor ufuldstændig? Jo, fordi man netop mangler at redegøre for betydningsaspektet i biologien. Mm-hmm. Og det er der biosemiotikken tilbyder ligesom man kan sige, et supplement, eller... Så I tager ikke hele tavlen og visker den ren for den konventionelle biologi? Det er sådan en ny fortolkningsramme, I lægger ned over, eller man vil... Ja. Okay. Og for eksempel Jesper Hoffmeyer, måske skulle jeg her skyde ind som et indskud, at de fleste nok kan huske, at Darwins teori var jo en teori om arternes udvikling ved hjælp af naturlig selektion. Mm-hmm. Fordi naturlig selektion var ligesom mekanismen. Ja. Og Jesper Hoffmeyer skrev på et tidspunkt en artikel med overskriften The Origin of Species by Means of Natural Translation. Og altså naturlig
ikke selektion, men naturlig oversættelse. Ja, det er jo så et spil på Darwins... Det er præcis et spil på Darwins ligesom overskrift på sin teori. Mm-hmm. Men det er også en alvorlig ment joke, kan man sige. Mm-hmm. Fordi meningen med den joke, det er ikke ligesom, at Darwin skal ud af billedet. Men vi skal bare forstå Darwin i det rette lys. Eller sagt med andre ord, vi skal ikke ligesom revolutionere den evolutionsbiologien, men vi skal tilføre evolutionsbiologien et aspekt, som hidtil ikke har været der, nemlig det aspekt, at arterne altså også udvikles på basis af arternes evne til at tolke tegn. Okay. At det var et aspekt, som Darwin bestemt ikke var blind for, men han gjorde det ikke til en central del af sin teori, og det er det, som det der betydningsaspekt, eller tegnfortolkningsaspekt, om du vil, som biosemiotikken bringer ind. Mm-hmm. Man har haft teorier i evolutionsbiologi, også klassisk evolutionsbiologi, om betydningen af det, man kaldte species recognition, og det vil sige en arts evne til at genkende medlemmer af samme art, når den gik rundt ude i naturen, så at sige. Mm-hmm. Altså, når du har arten, der... Altså for eksempel, nu talte vi før om solsorte. En solsort har en naturlig habitat. Meget vigtigt for solsorte, artens overlevelse er at kunne genkende andre solsorte. Selvfølgelig, ja. Og det vil sige, at det her genkendelsesaspekt, det er jo i høj grad et tegntolkningsaspekt. Mm-hmm. Men her er det altså dyr, der genkender andre dyr som medlemmer af deres egen art. Mm-hmm. Og det er jo et basalt, men også meget generelt biologisk fænomen. Og det er i høj grad et semiotisk fænomen også, fordi her har vi altså at gøre med nogle ret komplekse systemer, 2 organismer, som skal skelne og svare ja eller nej på følgende spørgsmål. Er den anden organisme en ligesom mig af samme art, eller bare en anden art? Mm-hmm. Og hvis det er en anden art, er det så en, jeg skal være bange for at flygte fra, eller er det en, jeg måske kan endda bruge til at spise? Mm-hmm. Og det er jo basale biologiske spørgsmål. Mm. Så det er ikke sådan, at biosemiotikken på en måde ligesom kommer og liner en hel masse nye spørgsmål op, men tager spørgsmål op, som biologer allerede har adresseret, men ser dem netop i på en måde et lidt samlende generelt lys, som altså er det her biosemiotiske perspektiv, at vi har at gøre med tegnfortolkning på forskellige niveau. Mm-hmm. Så før talte vi om DNA og proteinsyntese. Det var tegnfortolkning inde i cellerne. Mm-hmm. Nu taler vi så om organismer, og hvad de gør med hinanden, når de bevæger sig rundt i deres naturlige økosystem. Mm-hmm. Og der er tegnfortolkning forstået som noget, der er baseret på signaler, der kommer fra altså udefra, og som organismen opfanger og sanser. Det er noget lige så basalt. Okay. Det er bare, her der har vi at gøre med dyr, som jo er mere komplekse end bare enkelte bakterieceller. Hvis vi vender tilbage til Hofmeier igen, så siger han på et tidspunkt sagt, og jeg citerer ham: Darwinisterne kan jo ikke forklare, at mennesket har et jeg. Deres eneste forklaring er, at jeget er en illusion. At den menneskelige bevidsthed og vores intentionalitet, som også er det, vi har været lidt inde på her, er en slags blår i øjnene, et epifænomen, som hjernen af ukendte grunde har udstyret os med. Jeg synes, at påstanden er absurd. Det er det samme som at sige, at alt, hvad der betyder noget for mennesket, drømme, begær og længsel, er en illusion. Så går man meget vidt for at beholde den præmis om, at naturen er uden evne til at tolke og skabe betydning. Er du enig i hans kritik af darwinismen her? Jeg er langt hen ad vejen, men jeg vil nok spørge til, hvem præcis kritiserer han. Jeg kunne forestille mig, at det er især darwinisme, altså det er de darwinister, som fremsætter darwinistiske teorier om alting, right. Inklusiv om, hvorvidt vores bevidsthed er en illusion eller ej. Og dermed tror jeg, vi er ude i, at der er et stykke af biologien her, altså darwinisme, evolutionsbiologi, som ligesom bliver brugt til for meget. Man siger i videnskabsteorien, alle teorier har en gyldighedsgrænse. Mm-hmm. Det er vigtigt at huske. Og det vil sige, der er ligesom du kan forestille dig en cirkel. Inden for den cirkel, de fænomener, der er der gælder teorien. Der kan teorien give gode bud på forklaringer, foreløbige bud. Det kan godt være, at de er forkerte, men så må man ligesom prøve igen. Mm-hmm. Men så er der også en grænse. Så der er nogle fænomener uden for den grænse, hvor teorien ikke længere kan bruges
teorien handler ikke om de fænomener udenfor. Og her, der taler vi om bevidsthed, for eksempel. Mm-hmm. Eller hvad det vil sige, som du læste op i citatet, at være et jeg. Ja. Og når vi taler om det som mennesker, så er det jo det samme som at sige, hvad er det at være et bevidst jeg eller et selv, og man kan komme ud i psykologiske diskussioner om jeget og selvet. Skal vi have det som to forskellige begreber i virkeligheden? Skal vi tillade for eksempel, at jeget kan have en grader af selvbedrag? Så jeget har måske en historie om, hvem jeg selv er, men den stemmer ikke overens med det selv, jeg egentlig er. Altså, så det bliver nemt sådan nogle ret komplicerede diskussioner, men pointen her, det er bare, at der er vi over i noget psykologi. Der taler vi ikke om evolutionsbiologi. Så for at forstå, ligesom i dybden, hvad det vil sige at være et jeg, så tror jeg da især, at vi skal kigge på psykologiske teorier om det, snarere end at kigge på darwinisme. Men man har jo typisk haft den her opsplitning imellem krop og psyke. Altså, der er kroppen den ydre verden, som er materiel og fysisk, og så er der vores indre verden, bevidstheden, som er immateriel og åndelig, om man vil nogen sige. Og det har jo i metafysikken blandt andet affødt det, man kalder det psykofysiske problem. Altså, hvordan kan det lade sig gøre, at bevidstheden, som er immateriel, kan have en indvirkning på den materielle verden? Når jeg ved det oven i mit hoved, så kan jeg også få min krop til at tage den her kuglepen op. Ser du også den her opsplitning imellem krop og psyke og bevidstheden, som Hofmeier her taler om, som en slags epifænomen af hjerneaktiviteten, som en forsimpling? Og kan biosemiotikken vise os en vej ud af den der sådan duale verdensopfattelse? Jeg ved i hvert fald, at Jesper Hofmeier arbejdede meget på at overvinde den der dualisme mellem, at det psykiske, det er noget mentalt, som har en helt anden karakter end det rent kropslige, som er noget biokemisk eller i hvert fald fysisk. Fordi det er som du siger, metafysisk dualisme, hvilket betyder, at man opererer med et univers, hvor der ligesom findes to helt radikalt forskellige ting. Vi har fast stof og energi på den ene side, og så har vi noget mentalt, noget, der kun bevæger sig i idéernes verden på den anden side. Mm-hmm. Og hele Jesper Hofmeiers og biosemiotikkens ambition, det er jo også at kunne give nogle gode teoretiske bud på, hvordan så noget som det psykiske kan opstå i naturen. Mm-hmm. Og det vil sige, der er man inde på sådan en evolutionstænkning. Så det er et forsøg på, altså biosemiotikken er et forsøg på at bryde med den dualisme. Det er rigtigt. Det er også et forsøg på at sige, man kan godt forestille sig en god teori om psykens opståen i naturen, som en del af hele evolutionsprocessen. Og et sted at kigge hen, det er netop det zoologiske, altså det forhold, at dyr har denne her kobling mellem noget sanseligt, noget kognitivt og noget action-orienteret, altså nogle muskler, der bevæger sig. Mm-hmm. Det, som Uexküll kaldte den funktionelle cirkel. Men det psykiske, det er jo svært at beskrive, fordi det kan beskrives på flere planer. Men en måde at sige det på, det er måske, at når denne her funktionelle cirkel bliver tilstrækkeligt kompliceret, og vi som individer for eksempel skal kunne, vi får nogle sanseindtryk, der kommer en bil imod os, men vi ved også, at der er nogle begrænsninger for at nå over på den anden side af vejen. Hvad gør vi så? Mm-hmm. Så tænker vi. Og det vil sige, at vi opererer i hjernen med nogle modeller for mulige fremtidige handlinger, og så handler vi. Mm. Og det er jo sådan en klassisk forståelse, at så snart det bliver så kompliceret, så vi ved hjælp af vores hjerne kan operere med forskellige scenarier, og se forskellige handlemuligheder, og vælge mellem dem, vælge den mest hensigtsmæssige, så er vi i et domæne, som er det psykiske domæne, som handler om for eksempel at evaluere risici og tage beslutninger på basis af det, handle, gå fra en analyse af en situation, vi får nogle sanseindtryk, vi analyserer dem, og så til en handling, men hvor vi har den der mulighed, at vi kan kognitivt processere flere mulige scenarier. Mm-hmm. Så står vi altså over for, at vi kan se os selv udefra, delvis, som gørende det ene, eller det andet, eller det tredje. Så vores tanker og vores bevidsthed bliver en eller anden vis forstand en komponent af hele den her fortolkningsproces. Det bliver en komponent af kroppens fortolkning af sin omverden. Okay. Ja. Så
der er et aspekt af de her processer, som er umiddelbare og meget kropslige, som for eksempel, når vi bliver meget forskrækket, og det påvirker os fysisk, og vi kan høre vores hjerte banke og så videre. Mm-hmm. Men så er der nogle andre aspekter af det, som har den der mere i biokemisk forstand tilbagetrukne karakter, mm-hmm. Hvor vi ikke på ydersiden kan se på os, om vi tænker på det ene eller det andet. Vi kan måske ikke engang måle det rent fysiologisk, om vi er i en stor tilstand af angst, eller hvad tilstand rent mentalt vi egentlig er i. Så der er det, når vi begynder at kunne tale om mentale tilstande på den måde, så er vi jo i det psykiske domæne. Right. Og det er der, hvor jeg siger, at der må vi så se på, om der er nogle gode teorier inden for det domæne, vi kan bruge til at forklare bestemte ting, for eksempel selvbedrag. Hvordan kan så noget som selvbedrag forekomme? Og så bruge de teorier til at forklare de fænomener. Og det vil formentlig ikke være biologiske teorier. Men det er jo også samtidig rigtigt, at der er, altså for at forstå menneskets oprindelse, menneskets evolution, og dannelsen af for eksempel det menneskelige sprog, så er man nødt til at have nogle teorier, der slår bro mellem psykologi og biologi. Right. Ja. Vi nærmer os inden, Claus, okay. men nu vil jeg jo nødig, skulle jeg til at sige, battle videnskabsteori med en videnskabsteoretiker, men jeg sidder og tænker her, at nogen vil måske være kritiske og så sige, altså er det den her, altså er biosemiotikken overhovedet en falsificerbar hypotese, altså er den her idé om tegn ikke så tilpas upræcis og generelt, at man kunne pakke hvad som helst ind i det? Jeg vil sige, at den er meget generel, og det er nok også forkert at forlange enhver teori, at den skal være falsificerbar, forstået på Poppersk måde, at man peger på en mulig observation, og så falder hele teorien til jorden. Mm-hmm. Fordi det samme kunne du indvende mod den evolutionsbiologiske teori om arternes udvikling gennem naturlig selektion. Mm-hmm. Kan du i dag pege på kan du påstå, at den teori er falsificerbar? Altså det kunne man måske godt. Man kunne godt forestille sig, at man lavede et eksperiment med selektion af nogle bananfluer i laboratoriet, og hvis det eksperiment falder meget anderledes ud, end det faktisk gør, så har man falsificeret Darwins evolutionsteori. Problemet er bare, at typisk, hvis man fik sådan en type modsigelse af teorien, så vil man hellere se på, der er nok noget af det der eksperiment, der er gået helt forkert, og som ikke passer med, hvordan vi normalt forstår de betingelser, hvorunder vi selekterer bananfluer i laboratoriet. Så det her med, at vi skal ligesom kræve falsificerbarhed, det er måske et lidt stramt krav til de meget brede teorier, vi har, også i god naturvidenskab i dag. Men jeg er med på, at vi skal se kritisk på vores teorier, og det gælder også biosemiotik. Mm-hmm. Man kan diskutere herfra til dommedag, om biosemiotikken er ligesom en naturvidenskabelig generel teori, eller om det mere er et perspektiv på liv. Okay. Og det er i virkeligheden ikke så væsentligt, om det er det ene eller det andet, men det er ganske vist, at det er et meget bredt anlagt perspektiv. Altså om det så også er hvad skal man sige, om det lever op til kravet til en biologisk teori, sådan som du forstår det også inden for genetik og evolution osv., det er nok problematisk, fordi det har det aspekt, at det opererer med betydning, og dermed også tillader eksistensen af noget, der ikke alene er kvantitativt, men også kvalitativt. Altså det vil sige, ting, som ikke kan tælles, måles og vejes, men ting, som godt kan opleves alligevel. Men det er jo det samme, når vi studerer farver. Mm-hmm. Vi ved godt, at vi har en god teori om en god fysisk teori om farver. Farver, ja. Men mange farvefænomener, også farveillusioner, kan ikke alene forklares ud fra fysik. Der skal vi simpelthen have noget neurofysiologi og noget psykologi også ind over. Man kan godt forestille sig ligesom sådan en slags beregningsbaseret teori om farver, men samtidig vil de ikke kunne forklare, hvorfor vi oplever farven rød, når vi kigger på noget rødt, snarere end farven blå. Hvorfor er det ikke switchet over? Og det er jo det, som filosoferne kalder qualia. Mm-hmm. Altså at farver har en oplevet kvalitet. Right. Og den oplevede kvalitet, den kan ikke
fuldt ud forklares ud fra en fysisk teori om lysets bølgelængder og hvad vi ellers ved om nervesystemets måde at processere farver på. Der skal vi have det der oplevet med. Det skal så at sige opleves indenfra. Her til sidst, Claus, så vil jeg høre, hvad du beskæftiger dig med i dag. Altså, er du stadigvæk i biosemiotikkens verden, eller har du også andre sådan, interesseområder inden for din forskning? Jamen, jeg har i høj grad andre interesseområder også, fordi noget af det, som har ligget lidt under en del af vores diskussion i dag, har været, at der er forskellige videnskaber, der beskriver de her meget komplekse ting. Ja. Så jeg er nysgerrig over for tværfaglighed og tværvidenskab, og forskellige måder, det kan udfolde sig på i praksis. Det vil sige, hvordan arbejder forskere konkret sammen, når de kommer med forskellige fagligheder i bagagen. Mm-hmm. Og, spændende, ja. Ja, så det er sådan et slags, altså det kan man sige, det er jo videnskabsteori. Det er bare med fokus på, at nogle fænomener kræver bidrag fra flere forskellige fagvidenskaber. Mm-hmm. Så det er jeg interesseret i, og der har jeg så valgt som en slags case, det fænomen, som vi alle kender i forskellige udformninger, nemlig venskab, som en relation, en mellemmenneskelig relation mellem flere individer. Og venskab er et godt eksempel på tværvidenskabelighedens nødvendighed. Mm-hmm. Fordi du har en tradition i filosofien, hvor helt tilbage til de antikke filosofer har diskuteret, hvad betydning har venskabet i vores liv, og hvad er venskab. Men du har også i dag jo nogle fagvidenskaber som historie, sociologi, antropologi, socialpsykologi, psykologi og faktisk også biologi, som beskriver og så forsøger at beskrive forskellige aspekter af venskab. Mm-hmm. Biologi, fordi vi har opdaget på det seneste, altså, og vi, det er etologer, det er dyreadfærdsforskere, at også aber, der lever i flokke, som for eksempel bavianer og chimpanser, skaber relationer, man ikke bare kan se som led i den sociale hakkeorden, men altså er en slags blivende alliancer, og som de kalder venskaber nu, og mener er ligesom forløbere for menneskelig venskab. Okay. Ja. Så den case, den bruger jeg til at illustrere ligesom nogle af udfordringerne med at undersøge noget komplekst, når man kommer med forskellige fagligheder i bagagen. Okay. Jeg kommer sådan, nu ved jeg ikke, om det har nogen relationer, nu snakker du om tværfaglighed, og sådan, ja. Jeg kommer til at tænke på russeren Kropotkin, som vist nok havde han havde også et horn i siden på Darwin, kan jeg forstå, noget med samarbejdsvillighed som drivende faktor i evolution. Og sådan. Altså, det er også derfor, det er en meget god association, fordi Kropotkin netop pegede på, at hele naturen ikke bare kunne ses som et kæmpe slagsmål, eller en stor konkurrence om overlevelse, og at der netop var masser af relationer omkring samarbejde, af ligesom mere venskabelig art i naturen, og det var ligesom fundamentalt del af evolutionen, det her med, at dyrene, organismerne samarbejder. Så det er rigtigt, det er sådan et evolutionsmæssigt kommentar, kan man sige, til den dominerende fortælling, som har fokuseret meget på konkurrence. Okay. Ja. Og så lige sidste spørgsmål på falderebet. Nu har vi slået Darwin lidt i hovedet her. Hvis darwinismen har sådan forhold, altså de darwinister, som forsøger at gøre trække Darwin ind i alt, hvis det har så relativt mange blinde vinkler, hvis der er gode alternativer til det og sådan noget, hvordan kan det så også være, at det i biologien har udviklet sig til at være lidt, lyder det som om en form for ortodoksi nærmest? Altså en umiddelbar forklaring kunne jo være en hypotese om, at biologerne selv har levet i et meget konkurrencebetonet samfund. Mm-hmm. Og det er sådan en slags videnskabssociologisk forklaring, at de teorier, som bliver populære inden for et forskningsområde, kan nogle gange være inspireret af ting uden for det forskningsområde. Mm. Så lever du i et meget konkurrenceorienteret samfund, så er det også naturligt at tænke i termer af konkurrence, når du kigger på organismer. Og det er ikke den første, altså jeg er ikke den første, der siger det. Allerede Karl Marx var inde på, at Darwins teori på en måde er Adam Smith omplantet til naturen. Adam Smith, denne her klassiske liberale økonom, og som jo også ser konkurrence som noget fundamentalt, som driver udviklingen frem. Okay, så vi læser konkurrencesamfundet ind i naturen, når man sagt lidt groft. Sagt lidt groft, ja. Okay.
Det tror jeg bliver det sidste ord. Claus, tusind tak skal du have, fordi du ville være med. Jamen, det var en fornøjelse at diskutere de ting. Tak.